Legenden om Lord B. Historien om en papegøje, der tog affære. Fortælling af Hans Henrik Juhl, læst op af Kim Munk. Legenden om Lord B er ren fiktion. Alle karakterer og begivenheder, der forekommer i historien, er fiktive. Eventuelle ligheder med virkelige personer, virksomheder eller begivenheder er derfor tilfældige. Dybt inde i Amazonas. Der var engang en ung papegøje ved navn Lord B. Han boede i en dejlig dal i Sydamerika. Dybt inde i den jungle, vi mennesker kalder Amazonas. Her legede og hyggede han sig med sine mange venner blandt de andre dyr, og han havde aldrig langt til sin familie. De boede nemlig i samme træ som han selv. Lord B havde aldrig været uden for sit lille paradis, og han havde aldrig været i kontakt med mennesker. Men han havde hørt om dem. Og en morgen, hvor han sad og sludrede med sine fuglevenner, hørte han en lyd, der ikke mindede om de lyde, han ellers kendte så godt. Vinden i trætoppene, fuglenes fløjten, små dyrefødder, der piler afsted på skovbunden. Abernes evindelige råben og skrigen, og en sjælden gang den dybe knoren fra en stor kat, der listede forbi på bløde poter. Denne her lyd havde han aldrig hørt før. Kan vide, hvad det er for et dyr, der snærrede så arigt og så længe. Der lød også nogle ordentlige brag engang imellem. Hvad kunne det mon være? Sammen med et par andre fugle besluttede han sig for at finde ud af det. De lettede, og efter et par minutter på vingerne kunne de se ned i en lille lysning, hvor der stod et par tobenede dyr med noget i hænderne. Det måtte være mennesker, tænkte Lord B. Hans familie havde fortalt om dem, og advarede ham om ikke at komme dem for nær. Nu stod de og savede løs i de stakkels træer, så savsmuldet sprøjtede i en sky ud af stammerne. Det var den lyd, de havde hørt, og nu fik den hans lille hjerte til at fryse til is. Kapitel 1. Nok er nok. Lord B, der trods sin beskedne størrelse var en ganske modig fugl, fløj beslutsom over og satte sig på en gren et par meter over hovedet på den ene af skovhuggerne. Vil du så stoppe? Råbte Lord B, så højt at han overdøvede den larmende motorsav. Manden kiggede forundret op på den lille vrede fugl over sit hoved. Mærkeligt. En talende fugl. Nå, det var der ikke tid til at spekulere over. Ungerne skulle jo have mad på bordet derhjemme. Uden at slukke motorsaven råbte han vredt tilbage, at Lord B bare kunne finde et andet træ at sidde i, og at han havde alt for travlt til at snakke med. Sample complete. Ready to continue?